min pension kommer i morgen. Det gør den også. Min pension for december kommer om få timer. Det er så en time og 20 minutter siden. Jeg har glemt putte dem offentligt. Så vi skal lige have et par minutter til at starte op. Jeg skal lige starte alt det op, fordi jeg smører en hyggemad. Mens... Nej, de startede så Tesla og gik på børsen i 2010. Og så kom de med den der Tesla Roadster i 2.450 eksemplarer. Og så begyndte de, og så købte de den der bilfabrik af Toyota. Flot. 42 millioner dollars kontant plus 50 millioner i aktier. Og så tror jeg, hvis Toyota har de aktier stadigvæk, så har de været super god forretning, fordi de der aktier er jo stadig 10 gange og så. Så hvis Toyota har 50 millioner i aktier, og hvis de stadig ejer dem, så ejer Toyota en stor del af Tesla. Så skal vi lige lave den der Model S, som kom i 2012. Og den kom så til Europa, til Oslo, kom til Norge i august, 7. august 2013. Og Danmark 2014 eller så. Der ældste danske Tesla er fra 2014-15 stykker. Det er dem, man kan købe nu for 230-40.000 på bilbasen for 2014-15 stykker og sådan noget. Så, og det er jo så med noget, det er så ikke med ældre udgaver, deres auto, Tesla Autopilot, de har de der hardware versioner, der hedder noget med 1.0, og 2.0, og 2.5, og 3.0 og sådan, så det er jo sådan noget ældre noget. Så hvis man skal have noget nyere noget og interesseret i den der Tesla Autopilot, så skal man nok have sådan en brugt Toyota Model 3 fra 2019-20 stykker. Skal man nok have sådan en. Så på vej ned mod 190.000 år. Jeg skal prøve at tygge det her. Jeg har mange knækkede tænder. Jeg vil sige, at den der Model 3 vil blive lavet i mange, mange millioner eksemplarer nu. Den er nede i omkring 190.000 brugt i Danmark. Kørte omkring 200.000 km op på 2019-vejen. Tesla og tænkt så at lave 100 millioner. Det er sikkert tænkt sig at fremstille 100 millioner. De der Model 3, 3 og Y, så kommer de altså til at falde meget pris.
den ripsede. Ved at åbne op endnu, man må lige spise den der færdig, og skal lige lave sådan noget ost, så lige vaske med den op bagefter. Tesla Model X slager. Nu er den låst igen. Nej. Så, ja, men de har nok også været heldige. Altså, der er ikke nogen af dem, der er billig, så. Ham der, eller Newton der, han er altså ikke ingeniør, han har et eller andet. Han har et eller andet universitetsgrad i fysik eller sådan noget, han er fysiker. God til matematik og kemi og sådan noget, tror jeg. Der er ikke nogen af de der, de der rigmænd der fra Google og eBay, der er ikke nogen af dem, de er jo ikke ingeniører og bilbygger og sådan noget. Så de har altså også været heldige, de var heldige at designe den der Model S og X. De har haft en rigtig god start. De har lavet to gode elbiler, den der Model S og X. De har fået super gode anmeldelser. Det var på den der bilfabrik, købt af Toyota. Så skal vi at sælge de der S-modeller ud over Nordamerika. Og året efter til Norge og Danmark og Europa og Schweiz, nogle rimandslande. Og så brugte de pengene fra den der Model S. Så laver sådan nogle større en, der er den der, de der SUV og MPV, som står de er populære i USA. Så lavede de sådan en familiebil, sådan en X-sugsads familiebil, som også blev populær. Og jeg blev også nødt til at, jeg måtte lave de her ting i min lejlighed. Jeg er tørstig hele tiden, også fordi jeg laver så meget video, jeg er nødt til at, når jeg skal noget at spise og drikke, så skal jeg nødt gøre det samtidig, at lave video, for det kan ikke nå det. Jeg skal også noget at drikke det vand nu. Og jeg har også ondt i ryggen og så. Ej, jeg bliver nødt til de ting, jeg skal lave om i lejligheden med at spise og drikke og toilet og sådan noget. Jeg bliver nødt til at gøre det sådan lidt samtidig, når jeg laver video, for der kan jeg ikke nå det, fordi jeg laver så mange ting. Altså, jeg kan ikke bare sidde og snakke 2 timer uden at få et tår vand.
Jeg har selv snakket halvanden time nu. Og så har jeg jo lavet, før det, jeg har jo lavet video en time i dag også. Jeg har andet video i dag også. Så det her er normalt noget, man vil klippe ud, jo. Der er ikke nogen normal YouTuber, der laver videoer sådan her, det ved jeg godt. Det er også Mongo TV, så kan I se om andre danske YouTuber, der laver videoer om Tesla-biler, laver sådan nogle, laver 10-minutters videoer med musik på og sådan. Men de har så ikke læst det her. Jeg har så læst det. De har så ikke brugt en uge til at læse det her. De har så ikke læst de her ting, der har jeg så gjort. Nå, det kan godt være, at de har en Tesla-bil, men de ved jo så ikke noget om den. De ejer, der er mange af de der kendte danske YouTuber, de har købt sådan en Tesla. De ved så bare ikke noget, og de er ikke engang med ind og læse. De ved så ikke noget om Tesla, de er ikke engang med ind og læse det her. Ja, Tesla bilfabrik, og de har ikke læst noget som helst. De har bare mange 100.000 børn, der følger mig, teenager, mange YouTube-penge og sådan noget. Jeg tror, de fleste store danske kendte, de har den der, de har Tesla, kører rundt i Tesla. Men det er gode biler, der har fået gode anmeldelser, men der er så ikke billigt, den er oppe i 1 million jo. Så derfor så laver de de der 3 og Y. Det kan godt være, at Y'en er den allerbilligste. Og de har så også fået gode anmeldelser. Det er så en 5-sæders SUV. Ej, der er ikke nogen grund til at opgradere den, fordi de er helt vildt hurtige. Man kan jo sikkert købe dem i en ekstra hurtig udgave, fordi de er helt vildt hurtige i forvejen. De har så en long range. km rækkevidde. Og det er jo pæne, pæne biler alle sammen. Så nej, det er så 300, den er så lille, 382.000 i standard. Og så den der long range. Den har en smule dyr, så vil jeg godt have vin i rød. Og den der performance, den er kun en lille smule dyr, så den har kun 16.000 forskel. Det synes jeg, man... Det ved jeg ikke, om man skal tage den med. Sænket affjering, det gider man køre, for man gør ikke, man gerne være, nej, skal ikke performe, for man gerne være lidt høj i den, så man kører på grusvej. Så det skal det ikke være. 19-20 fælger, den der performance. Performance har 21 større fælger, så godt være, det skal være den alligevel. Den har nogle højere fælger.
ikke, det skal være ikke performer, så må man tage 21, men det må man snakke med selv. Man kan også bare have den der så lidt højere fælger på. Skal man nok have den der autopilot 30, men det er stadig 550.000. Den der fuld selvstyring, det kan man opgradere til senere. Det tror man kan låse op senere, så et wall connector. Så det er sådan 550.000. Men det er så også, det er mange penge i min verden. Og det er så ikke den her, det er så S. Det er så model X, nej, det er model Y, vi kigger på, som jeg kan læse det nu. Så er jeg også ved at være træt, når vi kan lukke den ned. Og så, efter X kom der model 3. Model 3 og Y. Ja, der gør de med deres Model 3, det er den, de laver nu i flere millioner, kom i 2017. Og Model Y er deres sidste nye model, vi lige tager 3'eren først. Det er, den, det er så den der Model Y, de laver nede i Tyskland åbenbart. Model 3 bliver ikke lavet på den der i Berlin, den der bilfabrik. Så den er fra 2019. Det er den, de laver flere millioner endnu. Der er kommet en ny sådan facelifting. Så den er fra... Der er en, men der er meget kæmpe, der er kæmpe forhoved. Det er så den der model X. Og så model 3. Og så den har sådan en kæmpe, kæmpe forhoved. Der er nærmest er større end køleren. Det er dem, man ser køre rundt på gaden af mange af dem nu. Så er der noget 2020 facelift. Men vi er altså 2024. Det er den der Project Highland 2004, på det er den her nu, som vi er kommer nu. Der er lige en ny en model, og så skal man så... Så den er på vej. Det er den nyeste, der kommer nu her. Jeg ved ikke, om det er den, der er nu. Den har sådan striber der. Om det er den, de sælger nu. Model 3. Nej, må det ikke det, hvis man køber den nu. Ja, det er 2000 og helt nyt interiør. Nej, det må være 2024 modellen. Der er så med nogle nye vinduer, de har sådan nogle lyddæmpende glas i, akustisk glas. Jeg har set, der er sådan en video på YouTube fra FDM, støjsvag kabine og sådan noget, så det er altså der er gode biler, det er jo rigtig gode elbil. Har de sådan et glastag, der skulle de så putte et solcellepanel over på taget i stedet for.